I har stillet ind på Sydfyn TV. Vi er i gang med sportsmagasinet. Velkommen til. Vi skal beskæftige os med gymnastik. En meget, meget populær gymnastikforening har vi her i Svendborg, som har et hav af medlemmer. Jeg har en træner i studiet. Det er Henrik Jacobsen. Velkommen til, Henrik. Tak. Og det er jo selvfølgelig specielt en afdeling, vi skal tale om, men sådan overordnet først, kan du fortælle lidt om jeres store gymnastikforening i Svendborg? Ja, vi er ca. 3.000 medlemmer, fordelt ud på en masse forskellige afdelinger. Der er en afdeling for nogen, der gerne vil danse og bevæge sig til musik. Der er en afdeling for nogen, som gerne vil springe bane. Der er en afdeling for nogen, som gerne vil lave teamgym, som vi skal snakke en lille smule om. Der er en atletikafdeling, der er en børneafdeling, og der er en fitnessafdeling. Så der er mange forskellige ting. Hvordan kom du ind i foreningen? Lidt af bagdøren. Vores senior herrehold manglede en ekstra hånd til en konkurrence. Og jeg kendte nogle af trænerne, og så ringede de egentlig og spurgte, om jeg kunne hjælpe med til en konkurrence. Og det ville jeg gerne, fordi jeg har længe været fascineret af herreholdet. Og så gik det rigtig dårligt til den konkurrence. Det var en konkurrence på hjemmebane, hvor det ikke gik så godt. Og så tænkte jeg egentlig, at det vil jeg egentlig gerne prøve at se, om jeg kan ændre lidt på. Og så tilbyder jeg at komme ind og på betingelse af, at det var min plan, man skulle køre efter. Ja. Og det fik jeg lov til. Men hvordan kan man gå ind som træner? Du må jo selv have været en god gymnast forinden. Ja, det er jo egentlig mange, som sådan tænker, at man skal være god til det ene for at være god til det andet også. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg nok ikke været sådan vanvittig dygtig som gymnast. Og jeg vil rigtig gerne være god til ting, så derfor så tror jeg egentlig også hurtigt, at jeg fandt ud af, at hvis jeg skulle blive i det her i lang tid og opnå noget inden for det her, så var det som formidler, i stedet for som udøver selv. Ja. Og hvor mange år har du så arbejdet i Svendborg Gymnastikforening? Jamen, det er en 8-9 år nu her, at jeg har været der. Ja. Og det er jo gået rigtig godt. Og nu skal vi ind og snakke om den afdeling, du arbejder med, det er Team Gym. Kan du forklare vores seere, hvad er det for en gren? Ja, altså man kender jo nok den traditionelle opvisningsgymnastik, hvor at der bliver lavet en serie, hvor man bevæger sig til noget musik, og man springer på en bane, og man springer noget trampolin. Og teamgym er egentlig en konkurrencedel, hvis man kan kalde det det. Det er en trekamp, hvis man kan kalde det inden for gymnastik, ja. Hvor man laver en rytmisk serie, som skal indeholde nogle forskellige elementer, som har en sværhed, som man får nogle point for. Den skal alle på holdet deltage i. Og det er sådan ligesom adgangskravet for også at kunne springe bane, hvor man skal springe tre omgange, og trampolin, hvor man skal kunne springe tre omgange. Så det er sådan en rytmisk serie, og nogle banespring, og nogle trampolinspring. Og har I så mange hold i jeres afdeling i Svendborg inden for Team Gym? Ja, det har vi. Vi har rigtig mange. Jeg tror, at vi er omkring 70 trænere inden for den her afdeling her. Jeg har ikke helt styr på, hvor mange hold vi har, men vi har rigtig mange. Men der er vel meget, der skal læres fra, man er nybegynder, som måske 6-7 år, og så til man bliver rigtig dygtig, og måske får nogle medaljer, som vi skal snakke om, ja. Om lidt. Altså, hvordan bygger man det op? Jamen, først og fremmest, så handler det... Ja, nu bliver det jo mit take på det. Der er rigtig mange idéer om, hvordan det skal gøres, jo. Ja, det er jo tørt dine forslag. Ja, først og fremmest, så tror jeg, det er vigtigt, at man oplever en glæde ved at bevæge sig. Og en glæde ved at være på et hold. Så i starten synes jeg personligt ikke, at det er så vigtigt, om armene er helt strakte eller helt bøjet. Det er vigtigt, at man har det sjovt. Mm. Og så senere hen kan vi så begynde at stramme skruen en lille smule, ved ligesom at sige, at der er nogle bestemte måder, tingene skal gøres på. Mm. Der tror jeg også, at det handler om at starte med en bred tilgang til det, at når vi skal lege, og vi skal kaste med en bold, og vi skal bevæge os til noget musik, og vi skal hoppe lidt osv. Og når det så bliver sjovere og sjovere, så bliver man som regel også dygtigere og dygtigere til det, og så kan vi ligesom begynde at intensivere det lidt, og være måske lidt mere med, at
at benene skal være helt strakte, for eksempel. Og I har masser af gode hjælpemidler til at kan hjælpe gymnasterne? Vi har nogle rigtig, rigtig fine faciliteter. Vi har rigtig mange frivillige, som bruger rigtig meget tid på det her. Og det er jo også, hvad kan man sige, de medaljer og de resultater, der er jo et produkt af enormt mange menneskers arbejde. Nogle forældre, som gider køre deres børn til træning, og en masse hjælpetrænere, som hjælper med at bakke op omkring det. Og så selvfølgelig nogle rigtig fine faciliteter. Ja. Og du er jo hovedtræner for specielt to hold, det er senior herre konkurrence og senior herre elite. Ja. Når I så skal ud og konkurrere, hvor mange er der på et hold? Jamen, reglerne siger, at der må være 10 mand på gulvet. Så det benytter vi os af og siger, at der er 10 mand, der skal lave serien. Og i de tre springomgange, der skal laves, er der så 6 mand i hver omgang, hvor man så må vælge lidt ud fra det. Men som regel, så har vi en trup, der er på omkring altså maks 15 gymnaster, som vi kan vælge lidt imellem. Ja. Og du var med til Danmarksmesterskabet med dine gymnaster i juni måned. Hvordan kvalificerer man sig til Danmarksmesterskab? Final Four hedder det. Ja. Der er to kvalifikationsrunder. Den ene ligger i april, og halvdelen af pointene, man får til det, tager man med til anden runde. Og efter anden runde bliver der så kåret en forbundsmester, og de 4 øverste fra forbundsmesterskabet kvalificerer sig så til Danmarksmesterskabet, hvor det hele kører fra 0 af. Mm-hmm. Og så bliver det afgjort ved en konkurrence, og så, det var så i Aalborg. Den her gang. Og det var i juni måned? Det var i juni måned. Og så kan jeg afsløre. Ja. Altså, det gik jo ikke så ringe. Nej. Det var guld. Det var guld, ja. Til Svendborg. Ja. Gymnastikforening. Jeg er meget glad for den der. Det må du være. Ja. Hvorfor? Meget glad. Fordi der ligger jo enormt mange års arbejde bag det der. Vi startede for 8 år siden med nogle gymnaster, som kom lidt til og fra. Det var sådan lidt, hvor mange kommer vi i aften, til ligesom at lave en satsning på at lave noget struktureret træning, ud fra, at man skal træne sammen med dem, som vil det lige så meget som en selv. Og ud fra det har vi så fået skabt et jeg ved ikke, om man kan kalde det, jeg kan godt kalde det sådan en form for elitesportsmiljø, hvor at gymnasterne både lærer at prioritere noget fysisk træning ved siden af, får nogle mentale redskaber til at præstere under pres, og er sammen om at dedikere sig til, at det er det her, vi gerne vil. Og vi har lavet enormt mange konkurrencer, hvor vi har taget mange chancer og mistet enormt mange point, fordi vi har væltet nogle spring, som vi ellers plejer at lande, og så videre, og så videre. Så det har været en rigtig lang proces, og igen har der været enormt mange folk inde omkring holdet, som har viet deres fritid til det her. Så derfor er det jo både et produkt af mange års, at det er et produkt af mange års arbejde og mange menneskers investering. Hvem var så jeres værste konkurrenter? Jamen til DM der var det Gladsaxe, der endte som toer. Der er også en teamgymforening i Aarhus og Gellerup Sønder, som måske er en forening, som har vundet i rigtig mange år i træk. Men jeg vil lidt tilbage til den her konkurrence. Altså, det er jo tre discipliner, trækamp, som du kaldte det. Det er en serie, altså rytmisk serie på gulvet, og så er det en springbane, og det er trampolin. Skal man så være god til alle tre discipliner, for at kan komme ind på sådan et Danmarksmesterskabshold? Ja, det skal man. Men det vigtigste er, at man kan det rytmiske. Som sagt, så består serien af nogle forskellige elementer, som giver nogle point. Og hvis alle mand ikke kan de ting, så får vi ikke de point. Så derfor er det vigtigste, at man kan rytmeserien. Det handler jo så for os om at samle dem, der er så godt springende som overhovedet muligt, til at kunne lave den rytmeserie. Mm-hmm. I Aalborg, der var det vores banespring, der scorede flest point. Det er jo sådan lidt en balancegang. Ja. Hvor meget skal man træne for at blive de bedste i Danmark? Jamen, vi træner gymnastik 3 gange om ugen, og så supplerer de med styrketræning 2 gange.
om ugen. Så det er sådan 5 gange om ugen. At, så styrketræning, det er også en vigtig del af øvelsen? Ja, det er det. Og vi har jo i løbet af sæsonen, der tester vi og screener vi vores gymnaster, så vi ligesom har et tal på dem, så de ved, hvor skal jeg sætte ind for at blive dygtigere til de forskellige ting. Og der er der jo igen nogle gamle gymnaster, som er kiropraktor eller fysioterapeuter nu her, som gerne vil være med ind omkring det her, som hjælper med at få det til at køre. Mm-hmm. Noget af det, jeg tænker på, det er banespring, trampolin, eller ikke trapez, er det ikke sådan, det hedder? Jo. Ja. Hvordan træner man og kan orientere sig i luften, holde balance, orientere sig? Jamen, det er jo... Hvordan spiser man en elefant? Det er jo en bid ad gangen. Ja. Så det er jo... det starter jo med at først og fremmest at vende sig til at have hovedet nedad og finde nogle ting at kunne fokusere på, så man har styr på, hvor kroppen er. Og så kan man måske snurre rundt en gang og lande på fødderne. Så kan man måske snurre rundt en gang, mens man drejer den anden vej, osv. osv. Så det er jo sådan meget med at bygge det op og være tålmodig omkring det. Og mange af dem, som bliver dygtige til det her, er jo nørder, som nyder at tage rigtig mange gentagelser og lave det samme spring rigtig mange gange, fordi det kræver det for at have styr på sin krop på den måde. Er der nogle bestemte krav, I skal ligesom kunne for at score mange point ved sådan en... ved et Danmarksmesterskab, hvor I vandt guld jo, inden for serien, rytmeserien og inden for springene? Der er jo nogle krav til... Der er nogle krav til de forskellige ting. I serien er der et krav om, at man skal kunne stå på hænder. Man skal have et smidighedselement. Man skal lave nogle forskellige hop. Og alt efter, hvor svært man kan lave det, jo flere point får man for det. På banen og på trampolinen er der nogle krav om, man skal lave dobbeltroterende spring, man skal lave skruespring, altså så mens man snor den ene vej, skal man også snor den anden vej. Mm. Og så er sværheden egentlig åben på springene, så der er ikke noget loft, så jo sværere man kan, ja. Altså man kan jo springe så svært, som man har evnerne til. Ja. Hvad er fedt ved Team Gym? Jamen, som navnet antyder, så er det jo fedt, at det er en holdsport. Det kan jo både virke enormt angstprovokerende, at et fald kan koste resten af holdet. Men der er jo også nogle holdkammerater til at bakke en op. Og det vil jo måske også se på nogle af de klip, der er, at det er bare fedt at lave nogle spring, mens der er en masse holdkammerater, der hæpper og bakker en op og jubler, når det lykkes. Så det der med at være sammen med andre om et projekt, det er rigtig, rigtig fedt. Nu er der så herre senior eliteholdet, som blev dansk mester. Hvad er det for nogle gymnaster? Er det lokale, eller kommer de langvejs fra for at dyrke træningsmiljøet i Svendborg? Jamen, det er en blanding af de to ting. Der er mange lokale på, men der er også nogen, som er flyttet hertil. Fordi de har hørt om miljøet, og måske har de gået på efterskole med nogen, som går her, og så er de kommet hertil for at dyrke venskabet og gymnastikken sammen i nogle fede rammer. Så det er meget blandet. Og nu er det herrerne, du beskæftiger dig med. Man konkurrerer også på kvindeside og mixhold. Ja, det gør man. Og her på Fyn er mix måske størst i Odense. Og så er vi sådan lidt mere til de... Jeg ved ikke, om man kan kalde det de rene hold her i Svendborg. Og der har vi også en pigerafdeling, som er ved at blive rigtig, rigtig stærk hernede. Så der går nok ikke så mange år, før du sidder med en dametræner herinde. Nej, det vil jeg glæde mig til. Ja. Men det har været et fantastisk år, som vi lige har gået ud af 2022 for jer i Svendborg Gymnastikforening Team. Eller jeres afdeling. Ja. Men det har også været personlig succes for dig, udover at du var med til at blive dansk mester med dit hold. Så har du også været landstræner. Ja. Hvordan bliver man landstræner? Jamen, det gør man ved at sende en ansøgning, og så kommer man til nogle samtaler. Og jamen, ligesom alle mulige andre jobs, tror jeg, og søger omkring det. Så det har jeg været siden foråret
21. Mm-hmm. Ja. Men det er jo, man skal være dygtig for at blive landstræner og også skabe dansk mesterskab her i Svendborg. Ja. Hvad er du for en trænertype? Jamen, først og fremmest så er jeg jo sådan interesseret i, hvor vi kan forbedre os. Og det tror jeg egentlig, at alle trænere er sådan lidt med. Er der en lille detalje et eller andet sted, som gør, at vi kan blive dygtigere? Og der har vi eksperimenteret med mange ting, og der er der jo nogle ting, som går godt, og nogle ting, som går skidt. Men, ja. men det er sådan meget nysgerrig på, hvor vi kan forbedre os henne. Så tror jeg også, at jeg er god til at skabe et miljø, facilitere nogle rammer, som gør, at folk har lov til at lade sig begejstre og udfolde sig. Og så man godt vil være en del af, tror jeg. Ja. Ja. Altså, hvordan træner du så de her udøvere, som du udtager til landshold? Altså, hvordan er den proces? Jamen, landsholdsprocessen er egentlig ret intensiv, fordi det er nogle forholdsvis korte samlinger, som er sådan ret komprimeret over et kort forløb. Så til landsholdssamlingerne handler det egentlig meget om at lave de færdige ting, og så regner vi med, og det gør de også, så regner vi med, at gymnasterne de får deres vitaminer ude i klubberne, så ja. De sådan kan performe til landsholdssamlingen. I klubben er det sådan lidt mere med at varme fælles op og være klar til at komme i gang med både med noget bevægelse til musik, men også at lave nogle små konkurrencer og lege. Altså, ja. Selvom man er en voksen mand, så kan man også synes, at det er rigtig, rigtig fedt at lege, og det booster jo også noget af stemningen. Og så er det jo som regel noget teknisk, noget springteknisk, vi arbejder med, og så slutter af med nogle færdige spring. Nu var I jo med til Europamesterskaberne, der blev afviklet her i efteråret i september måned i Luxembourg. Altså, hvor meget træner I op til sådan et Europamesterskab? Foregår det et bestemt sted eller rundt omkring i landet? Jamen, der er en samarbejdsaftale mellem Gymnastikforbundet og nogle foreninger, blandt andet Svendborg, og nogle efterskoler rundt omkring, hvor vi også har, altså på Fyn, der har for eksempel Vejstrup Efterskole, som gerne vil være med i forhold til det. Så der er samlinger rundt omkring i landet. Er det ikke svært og lidt grænseoverskridende at skal udtale lige nøjagtigt, de udøver, og så den sidste kommer altså ikke lige med? Jo, og det tror jeg simpelthen også er noget, man skal lære, ligesom at en chef nok også synes, at den første fyring er enormt svær. Så de der samtaler er jo selvfølgelig udfordrende at tage, men jeg tror også, at det handler jo om at være præcis og fortælle lige nøjagtigt, hvorfor at vedkommende ikke er med, og holde sig til det. Jeg tror, der er rigtig meget omkring det der med, at jamen, jeg er også rigtig, rigtig ked af, at jeg skal træffe den beslutning. Mm-hmm. Det tror jeg egentlig bare er at gnide mere salt i såret. Ja. Jeg tror, at man skal være præcis. Når du er landstræner, er det så for et herrehold? Den her gang var det for mixlandsholdet. Ja. Så der har både været herrer og damer på. Ja. Hvordan kvalificerer jeg I til det her Europamesterskab, der var i Luxembourg i september? Jamen det tror jeg egentlig er... lige nu er sporten egentlig... jeg ved ikke, om man kan kalde det så lille, med at alle kan melde sig til. Så er der en kvalifikationsrunde, ligesom der er til de hjemlige konkurrencer. Til EM der er det så bare de 6 øverste hold, som går videre til en finalerunde. Men der er en kvalifikationsrunde først, hvor alle kan være med, og så er der en finalerunde. Ja. Og så skal vi have beviser også her, ja. Hvordan det gik. Ja. Og det kan vi afsløre her. Ja. Dit hold ved Europamesterskaberne i Luxembourg i september. Ja. Sølv. Ja. Medaljen. Ja. Var den stolt træner? Det var det. Det er jo også sådan lidt en ting med sporten, fordi vi lavede egentlig en rigtig god konkurrence. Vi var op imod nogen, som lavede en bedre konkurrence, men jeg er rigtig, rigtig fint tilfreds med holdets resultat. Vi må så være nogle af Europas bedste inden for den form for gymnastik. Ja, altså det Europamesterskab, der lige har været, der har Danmark jo deltaget med 6 hold. 3 juniorhold på drenge, piger og mix, og 3 seniorhold med herre, damer og mix. Og vi er kommet hjem med 4 guldmedaljer,
og en sølvmedalje og en bronzemedalje. Så vi ligger helt i toppen. Og en del Svendborg udøver var med. Vi har haft 11 herrer og en dame med omkring det her landsholdsforløb her. Så der har været rigtig mange med her. Hvem er så jeres værste konkurrenter, når I stiller op ved sådan et europamesterskab? Jamen det er vores først og fremmest vores nordiske naboer med Sverige og Norge, og så begynder de også at komme rigtig godt efter det over i Storbritannien. Mm-hmm. Ja. Hvad så, nu ser vi her lige i starten af 2023, hvilke opgaver der ligger der så for landsholdsudøverne det kommende år? Jamen, for landsholdsgymnasterne har det jo været et ret intensivt forløb, både med en DM-finale omkring sommerferien, og så holdt den kørende til EM i efteråret. Så her i efteråret, og så nu her i starten af det nye år, der handler det mest om at både at komme ned og komme op igen. Mm-hmm. Så der er tid til at gøre det godt til de nye konkurrencer, der kommer nu her. Ja. Når du har succes både på klubplan, hvor du har været med til at blive dansk mester, og så også sølvmedalje ved europamesterskaberne inden for Team Gym, så må du vel også være en landstræner, der skal fortsætte? Ja, det er jo ikke op til mig at beslutte. Der er en ansættelsesprocedure igen. Men, skal du sende en ansøgning endnu en gang? Ja, det kunne godt være. Det kunne godt være. Og gør du det så? Det har jeg ikke besluttet mig for endnu, men det ved jeg ikke endnu. Men det er vel også meget, meget tidskrævende? Det er meget tidskrævende, og der er jo mange weekender og fritid, som går med det, og det handler jo om at prioritere tiden til det, man vil. Så skal vi også snakke om, hvad venter der jeres klub, altså Svendborg Gymnastikforening, jeres hold, hvad venter der i 2023? Jamen, der venter først og fremmest en DM-kvalifikation, og et DM. Og hvis vi ender i top 2 til Danmarks mesterskaberne, så kommer vi til at kvalificere os til de nordiske mesterskaber, som ligger her i efteråret. Og det er sådan den største klubkonkurrence, man kan komme til. Og det vil vi gerne. Så det er to store mål, I skal forsvare jeres danske mesterskab, ja. Og så komme med til de nordiske mesterskaber. Mm. Er du så allerede i gang med optakten til at skal træne til det, der skal foregå i juni måned? Ja, altså jeg tror, at meget af det handler jo om at få lagt en god plan og få timet, at gymnasterne er gearet til at præstere så godt som muligt på den dag, konkurrencen er. Mm. Det er jo ikke et mesterskab, der bliver afgjort over mange kampe, det er et mesterskab, der bliver afgjort på én dag. Så meget af det handler jo om at ramme en formkurve, som topper på det rigtige tidspunkt. Så det er der selvfølgelig en masse planlægning i. Er det så sådan, at du forbereder dig meget på, at I vil gerne komme til de nordiske mesterskaber og klare jer godt? I vil gerne forsvare det danske mesterskab. Er du så som træner sådan lige ude og kigge på nogle emner? Der er en fra Bellinge, der er lige en fra Kolding, vi lige skal have til Svendborg. Er du typen? Jeg synes, at gymnasterne skal komme til min klub, fordi at de godt kan lide klubben og har hørt noget godt om klubben. Det skal ikke være fordi, at jeg prikker nogen på skulderen i forhold til det der. Det tror jeg også sådan kan skabe lidt en skævvridning på holdet i forhold til det der. Så altså alle gymnaster er velkomne i klubben, men det skal ikke være fordi, at det er mig, der har prikket dem på skulderen. Har du så lige så godt potentiale og kan vælge ud fra i 2023, som du har haft i 2022? Altså det materiale, jeg jo har fra, det som kan være naturligt, det må jo være klubbens egen fødekæde. Og lige nu har vi nogle rigtig unge skarpe gutter, som er på efterskole nu her, som jeg håber kommer tilbage igen. Og ellers så handler det jo om der kommer nogen, som gerne vil studere i Odense for eksempel, og køre til Svendborg. Men der er jo også mange, der stiller op igen som danske mester, som gerne vil være med i 23 også. Ja, det er der. Det er der. Ja. Sådan overordnet, altså det er jo fantastisk, at man har i det sydfynske en idrætsforening med 3.000 medlemmer. Sådan først overordnet, hvorfor har Svendborg Gymnastikforening en kæmpe succes? Det er jo et rigtig godt spørgsmål, som der kan være rigtig mange svar på.
der er en kultur om, at idéerne kan få lov til at slå sig løs i foreningen. Så derfor så tror jeg, at hvis man kommer med en idé i foreningen, så kan den få lov til at udfolde sig, hvis man selv gerne vil investere sig i det. Vi har nogle rigtig gode faciliteter. Og jeg tror også det der med, at når vi sådan stille og roligt begynder at... Altså, når de gode idéer begynder at blomstre, så kommer der også flere dygtige trænere til, der kommer flere dygtige frivillige til, som gerne vil dedikere sig til det. Så kommer der også flere gymnaster til osv., og så ruller det jo på den måde. Så hvad der starter det hele, eller hvad der er sådan en primær grund til det hele, det ved jeg ikke helt, hvad er. Jeg tror, det er et produkt af rigtig mange ting. Så det er også derfor, I skal have den store bredde, for I også kan få succes inden for elitesporten, inden for jeres afdeling i Svendborg? Ja, helt sikkert. Ja. Men du er inde på, altså det må være fantastiske forhold. I har træningsfaciliteter, udover at der er dygtige trænere. Mm. Vi er jo meget, meget privilegerede i forhold til andre foreninger, som skal dele et center, eller dele en hal med mange andre, både med mange andre foreninger, og måske også endda med mange andre idrætter. Vi er jo så heldige, at vi har vores eget hus, æske i huset, ikke også? Det er kun til os. Det betyder jo også, at der både er en ejerskabsfornemmelse, som gør, at der er jo noget stolthed over det. Vi vil jo gerne passe godt på vores hus, fordi det er kun os, der har det. Nu er du på tegnebrættet i øjeblikket, måske en arena under opsejling. Er det noget, I går og tænker på, når I har jeres dejlige SG-træningshus? Jamen, det betyder jo i hvert fald, at der vil være muligheder for, at der kan laves nogle konkurrencer og nogle fede aktiviteter lige ind ved siden af. Så det kunne da være mega fedt. Og mange opvisninger. Og mange opvisninger, ja. Hvordan kan det være? Jeg har indtryk af, at gymnastikken har den ikke fået sådan en renaissance. Altså, hvorfor er der mange unge, som gerne vil dyrke gymnastik? Jamen, jeg er glad for, at du har det indtryk. Eller det er måske forkert indtryk. Jamen, det ved jeg ikke, men altså, jeg tror faktisk, på landsplan tror jeg egentlig, at der er mange, som gerne... Altså, på landsplan vil man egentlig gerne øge antallet af gymnaster. Jeg tror, gymnastikken måske har det lidt sværere på landsplan, end den har her i Svendborg. Her i Svendborg tror jeg, at gymnastikken har det godt, fordi at vi har først og fremmest nogle rigtig dygtige. Vi har nogle rigtig dygtige folk ude i foreningen. Der er både rigtig mange dygtige ansatte, der er også rigtig mange dygtige frivillige. Så tror jeg egentlig også, at man bliver opmærksom på, hvad gymnastikken kan ud over gymnastik. Det er jo sådan meget op i tiden nu her med... Altså, der er jo altid bøvl med nutidens unge, ikke også? Mm. Der er rigtig mange ting, som de aldrig kan finde ud af. Men det, man lærer i gymnastik, det er jo egentlig også, at hvis man øver sig, så bliver man god til noget. Altså, man skal lære at tage sig tid til at øve sig på noget. Man skal lære at være stille, når der bliver givet en besked. Man skal lære at stå i kø. Og i modsætning til andre sportsgrene, så er det jo ikke fordi, at hvis mor og far har en stor indkomst, så kan de købe en hurtigere båd osv. Så der er mange menneskelige kompetencer i sporten. Ja. Henrik, det var hyggeligt at have dig i studiet, og endnu en gang tillykke med et fantastisk flot år 2022, og I skal held og lykke med det år, vi lige har startet på i 2023. Og hermed slutter vi Sportsmagasinet for denne gang. Vi er klar med et nyt Sportsmagasin igen i næste uge her på Sydfyn TV. Det var ordene for denne gang. Tak for nu og på gensyn.